Her ser Elvis, der trænger til at få frisket hans hår gevaldigt op. Og derfor er vi gået ind og fugtiggjort hans hår samt tilføjet Tieren Protected Heat Spray, hvor derefter vi har været inde og bruge hårtørre og sørge for, at han fik en masse dejlig volumen op i fronten. Og så har vi været inde og bruge Elvon Shine Hair Serum efterfølgende, for at give det her lidt mere fedtet slikhår look, som de havde dengang. Og her er der lige bagved ved nakken også, man kan se det. Derefter var vi inde og bruge vores Sparkler Shine Spray, for at give det lidt mere glans, og efterfølgende vores 23 Hold It Strong Hairspray, for at holde på den her manke her. Og vi synes selv, det bliver jo rigtig godt. Og så er der en sød lille video her af det også. Her har vi så Marilyn Monroe, a.k.a. Malle, hvor vi starter med at putte en 4 Leave-In Balsam Spray i hendes hår, for at kunne børste ordentligt igennem, så vi er klar til at få sat hendes hår op i nogle krøller. Men inden vi gjorde det, så brugte vi en Tieren Protected Heat Spray, for ikke at skade hendes hår med krøllejernet her. Og I kan se, at vi har forsøgt at sætte det op med de her små klemmer, som så skal holde på krøllerne. Og det er simpelthen fordi, at de selv skal køle ned, så de kan holde sig selv lidt bedre og give det her ekstra volume-look, de havde dengang. Og så kommer der lige en lille video af det her. Da vi så havde fået sat håret op, så begyndte vi lige stille på make-up'en. Og her var det meget vigtigt at fremhæve i T-linjen foran ved panden, omkring næsen og øjnene. Og her har vi også fået lagt lidt bronzer og blush og markeret brynene godt op her og læbestift. Da vi så var færdige med make-up'en, så gik vi i gang med håret igen og fik pillet alle klemmerne ud. Hvorefter så vi gik ind med 17'eren Volumized Powder for at give det her lækre volumen. Efterfølgende tilføjede vi Sparkler Shine Spray for at give det her lækre glans, og til sidst 23 Hold It Strong hårlak. Og så fik vi altså det her mega fede resultat, hvor der virkelig er noget volumen i og noget krøl, og Malle hun shiner jo bare altså. Her er så en video af selve looket, vi bliver færdige med.